Man skal godt nok stå tidligt op, hvis man skal følge med i Aalborg, synes jeg. Vi snakker Kelvin John, vi snakker Andres Jason fra MLS. Velkommen til Farsens forudsigelser for det her transfervindue. Jeg har prøvet at ringe lidt rundt til klubberne og scoutsene, agenterne og spillerne og you name it. Og prøve at finde ud af, hvad det er, der kommer til at ske på det danske transfermarked. Aalborg, de bliver ved, og jeg tror, at de kan komme op og hente i hvert fald 3 spillere mere. Jeg ved bare, at der bare bliver kløet på deroppe. Ikke noget ferie her, og ikke nogen festivaler overhovedet. Skal vi ikke snakke positioner? Lad os gøre det. På venstre bakken, der har de Andreas Poulsen, de har sagt farvel til. Han er smuttet til Silkeborg. Og så har de selvfølgelig Mr. OB, der har sagt farvel og tak for den her gang, Jakob Allemann. Begge 2 venstre backs, derfor skal der en ny mand ind på den position. Det er der, de kigger allermest. Og jeg kunne godt forestille mig, at den næste mand, der kommer ind, skal spille på den position. Så er der den centrale midtbane. De er lidt tynde på den defensive del. Jeg ved, der også bliver arbejdet på at hente en rigtig skraldemand til den position. Jeg ved, jeg har ikke nogen navne til endnu, men det bliver spændende at følge med. Jeg skal nok prøve at se, om jeg ikke kan grave et eller andet op. Hvad har vi ellers? En angriber. De har de store og stærke gutter, så nu skal der også en hurtig mand ind, der kan supplere lidt, ligesom Mathias Jørgensen gør. Mathias Jørgensen er jo den, jeg kommer til at holde allermest øje med i OB's Superliga-sæson. Mathias Jørgensen har brændt det hele af, siden han blev købt hjem fra Esbjerg. Det betyder så også nogle gange, at der skal noget ud, men jeg ser ikke OB være nogle af dem, der er så aktive på det marked der i forhold til udsiden. Der er selvfølgelig igen Sebastian Otora er en af dem, som jeg kommer til at holde øje med. Jeg tror, man helst gerne vil have, at han skal blive en sæson mere og brænde det hele af. Og så er der igen, som jeg lige har nævnt, Mathias Jørgensen. Hvis han fortsætter i det spor der, så kan OB jo bare ikke holde på den der mand der. Det der også er med OB, det er økonomien. Den er ikke så meget til at kunne købe rigtig, rigtig, rigtig gode spillere. Så der skal I arbejdstøjet hos rekrutteringsteamet. Spændende at se, hvad de hiver ind. Jason er jo hentet hjem gratis fra MLS, og det er det samme med Kelvin John, der kommer fra Gengs andet hold. Så det er ikke fordi OB de har rigtig, rigtig mange penge at splashe med, men der er åbenbart nok til, at man kigger på at forstærke sig udefra.